Hej alle sammen og velkommen til denne video på RNC. Hvor kæft, jeg lyder gay, man. I skal ikke være bange for, at min far lige pludselig kommer ind og raper mig på et tidspunkt, fordi jeg har fået sat en krog på døren, så. Men i dag, der tænkte jeg, at jeg vil reagere på mine gamle videoer for jer. De gode gamle videoer, ja. Jeg har virkelig glædt mig til at vise jer, hvad jeg synes om mine gamle videoer. De her videoer er godt nok ikke de første videoer, fordi vi havde nogen, der var uploadet før, men dem har jeg altså godt nok slettet, fordi hold kæft, de var dårlige, man. Nå, lad os starte. Ja, jeg keder mig allerede. Den her video, den lavede jeg kun, fordi jeg tænkte, vil det ikke bare være nice, hvis folk bare lige kunne se mit lækre golftøj? Fuck, jeg ligner en fucking golf, mand. Desperate folk skal jo starte sted, altså. Jamen, så slår det til det pis, mand. Virkelig? It's gonna be bright, bright, some Johnny Day. Ej, nu stopper du kraftedeme. Kom så, Christian, vis hvad du kan. Yes. Oh. Ej. Helikopter. Helikopter. The hill. Oh, hold nu op. Yeah, they're just over there. Når man spørger min far om vej. Yeah, it's just over there. See that there. Han er sgu heller ikke for god til at påpege ting. Hvor ligger broen henne? Yeah, well, you see that... A little hill over there. Hvad for en bak? Der skulle der bakker hele vejen, mand. Hvad fanden snakker du om, mand? Nå, vi hopper videre til den næste video. Det kan jo kun blive bedre, det her. Ja, den her video. Vi var inde i en spil-arkade her. Min far, han fik en genial idé. Han valgte at filme hele arkadehallen. Og det er ikke det sørgelige. Det sørgelige er, at jeg faktisk valgte at bruge det til en video. Jeg tænkte, hvordan kan jeg gøre det her til noget spændende? Jo, jeg putter nogle farver på, så putter jeg lidt musik på, og så bliver det her verdens bedste video. Det kan godt blive lidt trætten at se det hen ad vejen. Det næste klip, det er mig i en flysimulator, og den eneste grund til, at jeg ville have, at min far skulle filme det, det var fordi, at ja, jeg ser jo så pæn ud, ikke? Og jeg er bare mega lækker, og du skal bare lige filme, fordi det her, det skal bare på YouTube. Skal vi prøve at hoppe videre? Ja, altså, det er jo også fordi, det er mere sikkert at putte en pengeseddel op bag øret, end i sin pung, altså. Far, du er genial, altså. So good to be single. Jeg håber ikke, hans kone ser det her. Oh, those legs. Jeg håber i hvert fald ikke, hans kone ser det her. Man kan aldrig vide så helt sikkert, når min far kører i en bil. Jeg ved ikke engang, hvorfor fanden jeg filmede det der. I det her klip, der skulle jeg lære at køre. Du vil ikke ud på vejen og køre, er du vel, Christian? Nej, nej, bare rolig, jeg fik aldrig mit kørekort. Gud skal love dig. Jesus, we're moving. Ja, vi er nået så langt. Slowly, Jesus. Jamen, vi skal fandme der ua. Slowly, alright, slowly. Jeg bliver bare ved med at køre. Åh, oh, nej, det her, hvor han ville spørge, om jeg hellere vil køre en anden bil. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi hopper videre til næste klip. Jeg ved ikke, hvad der er med mig og farver i videoer. Og jeg ved ikke, hvad fanden det er, min far han laver. Åh, nej. Åh, nej. Først og fremmest, det er en hummer, det er ikke en fisk. For det andet... What the fuck? Videre til næste klip, hvor det er blevet jul. So excited! Ja, min far han elsker jul, det... Yeah! Har I lyst til at holde jul med os? lad være. Så hopper vi videre til næste video. Da jeg var barn, der var det altid min drøm at kunne alle de her ansigter, som min far kunne, så jeg lærte dem udenad. Nå ja, den her video, den handler om, at min far prøver at vælge en lyd til hans alarmklokke. I'm just trying to get my alarm clock set. Jeg ved ikke... for fanden. Han hygger sig, det må man sige. Så hopper vi videre til næste video, som er nytårsvideoen fra 2011. Den musik, mand! Nej! Gider du please at slukke? Hvad? What? Jeg hopper videre til næste video. Jeg kan ikke... Det her, det kan jeg ikke... Der er stacks on the TV. Nej, er det en af de her videoer igen? Please, Christian, i videoen, kan du gå videre? Please! De der fjæser der. Den næste video er en roomtour fra da vi boede i England. Hvis I ved, hvad det er, der foregår lige nu, så vil jeg meget gerne vide det. What? Jeg håber, I glæder jer til, min far han kommer tilbage på kanalen. Den næste video er bare en normal dag derhjemme. Åh, nej.
Ja, der, jeg tænkte nøjagtigt det samme. Nå alle sammen, jeg håber virkelig, I nåede den her video. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide et like på videoen, og I må også gerne kommentere, hvad I synes, både positivt og negativt, og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Ja, Jakob, jeg er blevet dumpet af Birgit. Jeg kan ikke mere. Hvad laver du? Spiller Snake. Jeg er ved at hælde mit hjerte ud til dig, og du sidder og spiller Snake.